Hej, det store tillykke skal du nu have. Det var flot. Det var flot. Ja, det var flot. Du kan bare huske teksterne. Ja, og teksterne. Jeg kender også nogle Amcorn racerbiler. Ja, det tænkte jeg nok. Ja. Hey. Du skal af. Jeg gider ikke have dig her. Hey, træk lige for det. Træk lige der. Hey, det var godt. Skal I bare sige det, hvis I mangler noget, så vi kan have vandmelon. Vandmelon. Du kan ikke sådan lave kamp. Nej, han skal ikke gå. Han skal gå. Prøv at give den lille dame. Nej, nogen andre nej. Ja, den kører vi bare lige på. Vi tager det ikke så sådan, kan I være på bag. Mor? Jeg skal få sådan vandmelon. Mor, det er ikke min gamle have, det der. Ja, det er over i den gamle have, kan vi jo sådan godt sige. Det var vores nye gamle have fra i går. Ja, så kalder vi den det. Den gamle have fra i går, ja. Det er den nye gamle have fra i går. Det er den gamle have fra i går. Den nye gamle have. Hvor ligger det? Det er lige det stykke derude. Nå, det er det. Ja, det er det stykke derude, hvor jeg kører nogle, hvor vi åbner nogle gange og kører med alle de maskiner. Der hvor mor boede, hun var lille pige, der var et meget stykke uhyggeligt have om bag huset. Det hed Spanien. Og så spænger det om. Kan du huske det, Marmor? Nej. Kan du heller ikke huske det, far? Jo, det kan jeg. Der blev bygget både flyvemaskiner og undervandsbåde og... Det er sådan en lille mørkt stykke have deromme bagved. Jeg ved ikke, hvorfor det lige det skulle være Spanien. Det var da Christian. Han var altid på vej til Spanien, når han skulle deroppe. Ja, det var Christian. Og det var vel fordi, han skulle blive flyver og med, der skulle flyve ham dernede. Ja, det er lige fluemaskine. 4 fluemaskiner og så en kop kaffe. En kop kaffe, ja. Jeg synes, jeg godt den der øde på Hey. Nu får jeg dig lige det.